Vi skal en tur på Nørrebro i København. Det er 4 herberg, hvor der bor mennesker, som af forskellige årsager har været mindre heldige i livet, som så får de ting her. Vi har jo valgt i Circle K at støtte Fødevarebanken med de ting, som vi egentlig kan i vores forretning. Det er, at vi sørger for at sælge noget billig diesel til dem, deres køretøjer. Vi har sørget for at sætte elladestander op på deres 3 lokationer, således at de nye biler, de har, der kører på el, også fungerer. Og slutligt til de frivillige valgte at give dem en kaffekop, der giver den varme drikke gratis hele året på vores Circle K-stationer i hele landet. Så vil jeg også gerne bidrage. Jeg synes, det er fantastisk, det gør. Og hvis jeg med mine tynde arme her kan hjælpe lidt en dags tid, det er et lille bidrag, men det vil jeg rigtig gerne være med til. Hvis man er frivillig hos os, så gør man en reel forskel. Altså, så er man med til at løfte nogle af de opgaver, der skal til, for at der er nogle mennesker, som har nogle svære liv, der overhovedet kan få noget med. Og det er jo i vores optik måske noget af det meningsfulde, man kan bruge sin fritid på. Tak skal du have. Mange tak. Jamen, nu er jeg på Nørrebro, Hillerødgade, en natcafé i Kirkens Kors her, hvor vi kommer med nogle varer. Der er noget iskaffe, der er noget yoghurt, der er forskellige ting og sager, som vi afleverer her, så de mennesker, der kommer her, kan få noget at spise og noget at drikke. 3 ting, der overrasker mig positivt. 1, hvor organiseret Fødevarebanken er. Der er virkelig styr på tingene med scanner og tjek på dato osv. 2, mængderne af mad, der kommer ind. Er der virkelig så meget, der ellers vil gå i spil? Og slutligt, hvor mange mennesker egentlig er glade for og behov for at få de varer, der bliver bragt i spil, som ellers ikke vil få noget at spise.